Hallo, mand. Vask lige din bil. Gør lige et eller andet, mand. Den er fucking beskidt. Ikke tage de der billeder der. Kom nu lidt. Okay. Modtaget, så må vi vaske bilen. Så er det godt, at Billig Styling, de har kontaktet med. Prøv at se her. Par spande, Big Boy. Den glæder mig til at prøve. Prøv noget mere. Også lækker. Kort håndtag. Nå, du havde tæt forvandet. Sådan det. Så er der tæt vandet. Det er faktisk skidesmart her. Der får man sådan en her med. Så man behøver ikke engang købe sig en snowfoamer. Hvidt det bliver det i hvert fald. Jeg prøver at komme lidt tættere på. Prøv at se, hvor dejligt tykt det er. Nu kan man rigtig se, at alt sammen det lige løber dejligt ned. Vi må tænde noget lys. Jeg har brugt for lang tid på at vaske min bil. Bilen ender med at være skummet af, når jeg er færdig med det her. Må jeg låne din vaskehandske? Og hvis du står og mangler nogle produkter, ind på billigstyling.dk. Jeg har givet en lille gave til mig for at prøve en masse produkter her. Kender jeg nogle af produkterne allerede i forvejen. Autoglans har været stor forbruger af det. Spiller altså bare. Big Boy, det kan anbefales. Den der højtryksrenser, ikke? Ind og køb.